to. Er hvad? Ja, du ved. Hvorfor ikke? Det gør man bare ikke. Nå, hvor skal den stå? Derovre. Med forestillingen Nekrologer begynder fem nye dramatikere for alvor deres karriere, når de debuterer på Aarhus Teater. Det er dramatikuddannelsens midtvejsprojekt. Optagelsen her er fra Silje Louise Waters. Begravelsen finder sted i stilhed. Altså det har man da lært. Lært hvad? Det, at man taler ikke grimt om de, fordi de er, og fordi de er, så respekterer man de, fordi de er. Uanset hvad, så skal man respektere de, fordi de er. Mener du det? Hvor er du ikke tør at sige stille? Hvad? Jamen stille. Stille. Hvorfor? Stille, det er, når man er stille til begravelser. Hvorfor? Jeg vil blive færdig! Venligst. Sådan. Nå, 10 i, det begynder om lidt. Godt, så fik vi det gjort. Ha' en rigtig god begravelse. Tak. Tak for hjælpen. Det var så lidt. Og du? Du? En anden nekrolog er Kondolence af Niklas Askan Johansen, som er inspireret af en oplevelse, han har haft i virkeligheden. Det kan alt sammen ses fra den 31. august til 22. september. Af jord er du kommet. Til jord skal du blive. Af jord skal du igen opstå. Niklas, hvad handler dit lille stykke om? Det tager udgangspunkt i noget, jeg selv oplevede for 2 år siden til en begravelse. Vi var taget afsted. 50 stykker må vi have været til gravøl bagefter. Og alle var i sort og hvidt. Men der var en kvinde, som midlerne en kvinde i sådan en spraglet lilla kjole. Og der var ikke rigtig nogen, der vidste, hvem hun var. Men alligevel, så i meget lang tid, så var der ikke nogen, der sagde noget til hende. Hun spiste maden og satte sig ned og snakkede med flere af os. Vi endte med at sidde med hende og en professor fra Aarhus Universitet og snakke om Bader Meinhof og en anden grund. Og så du snakkede med hende, ikke også? Jo, og bare det, at jeg ikke selv, at det ikke faldt mig ind at spørge, eller om jeg var nervøs for at spørge, fordi der er så meget pinlighed omkring det der med at lave et eller andet fejltrin ved en begravelse. Det fik mig til at tænke på, ja, hvor langt man egentlig kunne tage den, hvis man kamuflerede sig rigtigt, fik sort og hvidt på, og lød som om man kendte afdøde. For det gjorde hun ikke engang. Så det vil sige, at stykket handler egentlig om en, som simpelthen går til begravelse? Ja. Og han kender aldrig, hvem der er død? Nej. Det er en person, der er alene, og det vil han ikke være. Så han tager til de her begravelser og lader som om, at han er en af afdødes venner og kommer ind på folk på den måde. Det er nok. Er vi færdige nu? Næsten. Er der ikke mere? Som regel, hvis der er mere, så foregår det til gravøl, men det ved du vel? Ja. Plejer man ikke at synge en salme til sidst? Der plejer at være flere til at synge. Men kan vi alligevel? Hvis du vil. Kan vi synge Se nu stiger solen? Du har ikke brug for en salmebog, har du? Hvad mener du? Ja, du kan vel i hovedet. Ja. Ja, hvis der var nogen, der sang for mig til min, så skulle det være det. Se, nu stiger solen af havets skød. Så. Ja, det er fint.
Det skulle have været mig. Det skulle. Stod I hinanden der? Ja.